Det vigtige i forhold til samarbejdspartnere for os, det er, at det er nogle pålidelige folk. Det er nogen, man har en god relation til. Og det er nogen, der holder de aftaler, der er lavet. Vi har et firma, der omsætter danske avlsdyr inden for kvæg til hele verden. Og de er meget populære rundt omkring verden, fordi de er mere bæredygtige, de er mere produktive og de lever længere. I forhold til firmatøj, så er det vigtigt, at det er kvalitetstøj. For mig der er det især vigtigt, at vi køber noget, som folk de gider gå i. Og ikke bare nødvendigvis det billigste og mængde, men hellere noget, som har en ordentlig kvalitet og som folk de gider at gå i. Det føler jeg, det er mere værd end bare billigt tøj. Jamen Højrup har jeg valgt, fordi at Carsten og jeg, vi har en god relation, og Carsten han leverer det, som vi har aftalt, og er god til at give indspil også og provokere lidt til, hvad han synes, der virker og hvad der ikke virker, og det kan jeg godt lide, at der er lidt modspil også. Personlighed, kvalitet og ordentlighed.